Goddag YouTube. I dag er det Emil, der spiller, og han vil vise jer, hvordan man laver, raketter i Minecraft, det nye update. Ja, og skal vi ikke bare gå i gang? Først der skulle vi lige bruge noget farve. Jeg tager bare lidt godt af det hele her. Og så skal vi bruge noget papir, noget krudt og sådan lidt. Så hvis nu du vil lave det med diamanter, så putter du diamant der, og putter krudt der, og så bare prop farven ind et eller andet sted. Så det ser rigtig flot ud med alle mulige farver i, undtagen krudt. Så det var proppe og proppe og proppe, og så ser man det der, ja. Så tager du dem ud, putter øverst, putter en stykke papir i, og putter krudt under. Det der, det er, så flyver den mellem, og så flyver den lavt, og så flyver den højt. Jeg tror lige, jeg laver nogen, der flyver mellem. Ja, så en, der flyver lav. Sådan der. Og så skal vi lige have sådan der, så letter den. Øj, det er flot den her. Og den der flyver højt. Wow, det er flot den. Og så har jeg lavet sådan en lille batteri her. Og proppe det hele ind i. Og smider så lige chesten for hjemme. Og så er det ellers bare affyre. Øj, men det er flot. Jeg må også stå herfra og gøre det. Ja, og hvis I synes, jeg skal lave flere YouTube-kanaler, så skriv det i, eller hvis I synes, jeg skal filme mere, lave flere guider og sådan noget, så skriv det i YouTube. Og ja, så er der ikke andet end at sige, vi ses, YouTube. Bye bye.